Det er som velkomstdrink til havefesten, eller når studentervognen kommer forbi. Vi laver sommerpunch. Der er ikke det store ben i det. Det handler bare om at få størrelsesforholdene rigtige. Og så for at gøre den rigtig frisk, så putter vi dejligt meget citronsaft i. Sommerpunch. Helt perfekt i terrassen. Den kan holde sig til den er tom. Det går heldigvis stærkt.